Sanne Michaela Baslemit, 10.000 skridt uge 31, dag 3. Hvad har jeg på hjertet? Rigtig meget, og i mit hjerte, der er så meget kreativitet. Jeg var jo afsted her i weekenden sammen med mine sønner over hos min mor, som er gammel og ikke så godt seende, og vi gjorde hovedrent i hendes hus, og i går, der ringer hun jo med den aller største taknemmelighed. Og ved ikke alt det gode, som hun gerne vil gøre for os, og som pensionist har hun ikke ret mange penge, og, og som jeg også sagde, hvad det hedder, mor, vi gør det jo, fordi at vi elsker dig, og vi gerne vil hjælpe dig. Hun er ikke en af dem, der vil tage imod hjælp fra det offentlige. Og i går aftes, så kom jeg sådan til at tænke på, hvad kan jeg gøre mere for mor? Hvordan kan jeg glæde hende endnu mere? Så jeg sendte lige ud til mine sønner, og så siger, er I med på at så give mormor en julekalender? Og det, som jeg sagde, jeg har skrevet i julekalenderen, det er, at de skal skrive 8 sætninger. 8 sætninger til mig om, hvad er deres mormor for dem. Måske har hun gjort noget specielt, som har gjort dem glade, men noget, der er specifikt har med dem og så deres mormor at gøre. Og så vil jeg simpelthen lave en julekalender. Den er kun under opbygning, men i hvert fald med 16 sætninger fra mine to sønner om, hvad deres mormor har betydet for hende. Så hun hver morgen kan åbne en seddel og forvarme hendes hjerte om, at hendes liv er meget betydningsfuld, og hun har en stor plads i vores hjerte. Så det var bare lige sådan et lille gratis julekalenderråd, fordi det er jo også det, vi skal til at så tænke på. Så rigtig god dag til dig derude.